Jeg synes ikke, du sagde dag, da du kom hjem, Christian. Jeg hørte ikke, I sagde noget. Hvad? Jeg hørte ikke noget. Sagde du noget? Nej, jeg hørte ikke noget. Jeg hørte høretelefoner af. Jamen, da du kom hjem fra præst. Ja, jeg hørte telefoner af. Nå. Du kunne have stået i hovedet, så. Hvad? Det kunne være rart at vide, når du kom hjem, jo. Aha. Vi er klar med dagens overskrifter. En dansk observatør og svensk politi har i dag været ombord på det kinesiske skib Viking 3. Skibet ligger stadig i Kattegat efter at have blevet sat i forbindelse med Trukkanten. Over halvdelen af landets kommuner er truet af oversvømmelse. Så er det normalt, Christian, når man har været nogle steder, man lige stikker hovedet ind og siger, nu er jeg her. Ja. Du er måske bare ligeglad. Hvad? Ja. Hvorfor? Det ved jeg ikke. Så er der noget mærkeligt at sige, at du er ligeglad. Du er måske ligeglad med alting. Ja. Hvad? Hvorfor er du det? Hvad? Hvorfor er du ligeglad med alting? Det er ikke altid med mange ting. Ombord på det kinesiske skib Viking 3, der ligger i Kattegat. Der vil vi jo også være ligeglade, faktisk. Er det godt? Det er mærkeligt noget at sige, hvorfor er du ligeglad med det? Altså, hvorfor kunne man ikke lige gå ind og sige, hej, nu er jeg kommet hjem? Hvad har det godt til at gøre? Hvad? Hvad har det godt gøre? Ja, det synes jeg da. Det er kvæg dig. Ja. Det er Danmark, der har stået for at møde mellem de fire lande, fortæller udenrigsminister Lars Løkke Rasmussen. Der er jo sådan set grund til at rose, at vi er involveret for udvise samarbejdslinjer, og det Ja, også du må ikke have det nemt, når man har det så. fordi mange af det er skib internationalt frem, som jo sådan set bare uddannet til andre og sagt videre, at der var opstået nogle sags muligheder, at man kunne blive på noget klogere på, hvad der gemmer sig bag det her spørgsmål i den brud. Og de billeder, I ser her, er fra Grenaa havn, hvor den tyske kystvagtskib Potsdam for kort tid siden har lagt til kaj med de eksperter, der har været ombord på det kinesiske skib. Og Anders Lomholdt, hvad ved du om dagens undersøgelser på Viking 3? Hvad med tøj til konfirmation? Har du tænkt over det? Hvad det skal gå ind til Alex i hans forretning og have sådan en skræddersæt eller... Nej, det er ikke rigtigt. Hvad? Det er ikke rigtigt. Det er bare ikke lidt noget, du brokker dig hele tiden og siger, at vi gør ikke noget, og vi er ingenting, altså, som vi hører fra alt muligt. Du sparer dig hele tiden om, skal vi gøre dit, og skal vi gøre det? Du gider jo ikke. En 56-årig mand er blevet varetægtsfængslet i en sag fra 1999, hvor en 11-årig pige blev forsøg med dødsøg på Falster. Jeg hørte, at du har sagt, at det med din konfirmation, det må du selv finde ud af. Det passer jo ikke. Gennembruddet i Hvad? Vi hørte, at vi har sagt, at du har udtalt dig med din konfirmation,
Det må du selv finde ud af. Det passer jo ikke. Hvorfor ikke? Hvad mener du? Hvorfor ikke? Hvad snakker du om? DNA-spor fra offeret, som vi løbende har holdt op imod vores DNA-register. Dog uden muligheder. Hvad er det, du I selv skal gøre for? 24 har vi fået mulighed for Så du ikke sørge for, at du kommer til rejse. i samarbejde med Hvad er det så, skal sørge for til din konklusion med alt muligt? Hvad er det? Det kan jeg ikke. Du ved det, altså, du kan sgu ikke undskylde dig med hele tiden at sige, det ved du ikke. Der er jo en grund til, at du siger de ting, så kan du ikke tage og sige, det ved du ikke, hvorfor du siger det. Så er der eddermame en eller anden galt. Den er klar til et indlæg. Du sidder og siger, at det må du selv blive reddet i, og vi gør ingenting og alt muligt. Vi prøver på at snakke med dig om det, ikke? Men du vil jo ikke. Jeg vil det gerne. Vil du gerne snakke om det? Ja. Hvorfor kommer du så ned og snakker om det? Hvorfor? Du er jo hele tiden, du isolerer dig jo bare totalt, konstant. Ja. Men du skal vide én eneste ting, at der er ikke nogen, der tvinger dig til at bo her, Christian. Så hvis du synes, du er træt af at bo her, så snakker du med Tobias, så snakker du med din sagsbehandler, så snakker du med hele dynen, og så finder de et rigtig godt sted til dig. Ikke også? Det skal du bare vide. Hvad? Det bliver ikke ned ved Peter, som du siger, du gerne vil ned og bo. Det er de afhørt. Det kommer ikke til at ske. Så kan du komme til en anden plejefamilie og bo, hvis du er meget utilfreds med at være her. Det er det, du viser hele tiden. Vi hørte over i søndag, så i Aarhus, at du har sagt, at du er pisse træls, at Magnus skulle med. Nu kom de andre plejeforældre faktisk og sagde, hvad kan det gøre? Han går bare sammen med os. Nej. Du ved igen ingenting. Du siger en masse lort, og du ved ikke, hvorfor du siger det. Det er godt nok trist at høre. Ja. Det er ærgerligt, Christian, ikke? Han prøver på at egentlig bare skal have det godt, og Ikke Christian nok til. men det vil du ikke åbenbart. Alt er lort og nøgler i dine øjne, ikke? Er det rigtigt? Hvad? Alt er lort og nøgler i dine øjne. Ja. Og når så spørger, hvorfor synes du det, så siger du, det ved jeg ikke. Det er ikke også, det er jo så åndssvagt. Ja. Det kan også være, at vi pludselig siger, at det her, det gider vi ikke mere, altså. Den måde, du bliver ved med at være på. Du er pisse arrogant og fuldstændig ligeglad med alt og alle ud over dig selv. Det er jo ikke klart for os at være i. Vi er mere på samme for sov. Nej, så. Nej, så. Hvad siger du? Jeg har fået det. Og tabletter. Hvor mange må de få? Så. Blåkniv. Tak for meget. Hold